come to my world. Won't you come on in? Hej, mit navn, det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. Som det nok går op for de fleste af jer, så har vi kommunalvalg lige om lidt. Og derfor har jeg inviteret en politiker i studiet for at snakke lidt med hende om, hvad det er, hun gerne vil i den kommende byrådsperiode. Hendes navn, det er Britt Grøndahl Bertelsen, og hun repræsenterer Radikale. Velkommen til, Britt. Tak skal du have. Og Britt, det her med at stille op til byrådet, lad os tage det først. Hvad har fået dig til at sige ja til at stille op til byrådet og det hele taget gå ind i politik? Det kom så faktisk af, at jeg sidder i skolebestyrelsen på Nørrevangsskolen, og vi fandt ud af, at der skulle ske nogle besparelser og flyttes nogle klassetrin. Og så synes jeg, det kunne være interessant at komme ind i maskinrummet og få en finger med. Så vi risikerer, altså vi risikerer igen, at der bliver taget nogle beslutninger, vi ikke er med ind over. Så det er sådan motoren til, at du siger, okay, så stiller jeg altså op her og satser på at blive valgt ind til byrådet. Men hvad har egentlig fået dig til at melde dig ind i politik i første omgang? Er det helt tilbage fra ungdommen af, eller er det også kommet i forbindelse med, at du sidder her på Nørrevangsskolen? Ja, det er jo kommet, og i forbindelse med, at jeg har siddet i rigtig mange bestyrelser. Og når der skal tages nogle store beslutninger, så skal man jo have fat i toppen. Og det er jo byrådet. Så er det simpelthen ligesom gået den gang. Og jeg fik fat i Mogens Nyholm i forbindelse med sagen på Nørrevangsskolen, og så kunne jeg se, at han kunne faktisk hjælpe mig med nogle ting, trække i nogle tråde, og så gik det hele sådan lidt af sig selv. Så det med, at du vælger Radikale, jamen, der må du vel også have sat dig ned og kigge lidt på, hvad er det egentlig, de Radikale kan og vil her, Anders? Der er vel forskel på landspolitik og så lokalpolitik? Det er der helt sikkert. Og jeg synes faktisk, de Radikale har sådan en god socialfaglig profil. Det går jeg rigtig meget op i. Jeg har altid gået op i, at mennesker skal behandles lige, og for at vi alle sammen kan have det godt, så skal vi også huske at have de svageste med. Og den profil, der er i Radikale, den går meget godt i tråd med mit livssyn. Så inden du sagde ja tak til at stille op, var du så lige inde og læse igennem og lige stille nogle spørgsmål til Mogens Nyholm? Det var jeg. Det ville du tro, jeg var. Og det var også, han skulle også spørge mig 3-4 gange, inden jeg skulle sådan være helt sikker på, at det var det parti, jeg sådan kunne læne mig allermest op af de holdninger, de nu har. Ja, fordi grundlæggende set er de fleste mennesker vel enige med rigtig mange partier. Måske ikke alle, men rigtig mange partier, fordi alle kan jo have nogle punkter, som man egentlig godt kan erklære sig enige i. Men for dig handler det om at finde det parti, hvor der er flest punkter, der egentlig stemte overens med din egen overbevisning. Ja, det er altså. Og det er specialområdet, det er udsatte, det er børn, der har brug for en ekstra håndtrækning. Det er de ældre. Altså, det er de folk, man skal tage lidt hånd om. Og der synes jeg, at der har de Radikale et rigtig godt synspunkt i forhold til netop de områder. Ja, og det skal vi snakke lidt mere om her. Men lad mig først lige prøve at finde frem til, hvem det er, at Britt er. For Britt, hvad er det, du laver til dagligt? Jeg arbejder med socialt udsatte. Jeg sidder i Center for Psykiatri og Socialt Udsatte. Her i Randers Kommune. Og jeg tager ud til borgere i eget hjem. Så jeg ser sådan lidt af bunden i vores samfund. Når du sådan siger, at du tager ud til borgere i deres eget hjem, det er både unge og gamle, eller er der en bestemt målgruppe, du besøger? Det er lige nu arbejder jeg i et projekt med Socialstyrelsen, og det er voksne over 30. Det er de mennesker i vores samfund, der har det allersværeste lige nu, hvor vi skal se, om vi kan hjælpe dem bedre på vej. Når du så kommer ud her til de her mennesker, som har det svært, er der nogle gange, hvor du siger, at de her, de burde ikke bo i eget hjem, de burde reelt set være et andet sted, hvor der bliver taget mere hånd om? Faktisk så går en del af projektet ud på, at vi skal se, hvor mange vi kan have i eget hjem. Fordi man har også fundet ud af, at jo flere man samler de folk, der har det dårligst, jo dårligere får de det. Så det handler om at lære at bo i egen lejlighed og have almindelige naboer og være en del af et almindeligt samfund. Så det er altså selvforstærkende, hvis man kommer til at bo for meget sammen med andre med samme problemer? Ja. Derudover har jeg arbejdet 10 år i psykiatri, inden jeg kom ind og arbejdede med socialt udsatte. Så har jeg egentlig altid været i det her felt. Og i psykiatri, hvad laver man der? Sådan, bare lige for os, der ikke helt derinde i termerne. Ja, det er nogenlunde det samme. Det er bare, i den del, der har du psykiatriske diagnoser. Og i den afdeling, hvor jeg er nu, er det mere udsathed og misbrug. Hvad uddannelse skal man tage for at komme ind for det område? Jeg er socialpædagog. Så det er min baggrund. Ja. Og var det bevidst, at det var den vej, du ville i livet? Ja, det synes jeg faktisk, det var.
igennem min opvækst. Jeg er opdraget til, at man tager hånd om andre mennesker, man lukker folk ind. Man hjælper, hvis der står en landevejsrider, giver ham madpak, en øl og en sodavand, giver ham en overnatning. Mine forældre har haft plejebørn. Det har sådan været en del af mit liv. Så du er vokset op med en masse fremmede mennesker, som så ikke længere er fremmede, når du først lærer dem at kende? Ja, det er jo blevet en del af min familie. Ja. Er det noget, du selv har taget med dig, det her med, at døren er åben, når der kommer en landevejsrider forbi? Ja, bestemt. Og jeg har også selv haft et aflastningsbarn. Jeg har en familieplejeuddannelse også. Så jeg synes egentlig, jeg har sådan mange vinkler ind på, hvordan folk de har forskellige former for opvækst, hvad de har med sig i deres bagage. Og hvad med Randers? Altså er der noget her, for lige at gå ind i det politiske, fordi nu vil du gerne stille op. Er der noget, som du siger, men det er nogle punkter, som du gerne vil tage fat på, når og hvis du kommer i byrådet? Er der sådan en top 3 eller top 5 liste, hvor du siger, lige snart jeg kommer ind, så er der det og det felt og de her områder, som jeg gerne vil forbedre? Jeg brænder rigtig meget for Nordbyen. Jeg bor selv i Nordbyen. Og var faktisk ikke klar over, da jeg købte et hus i den her ende af byen, at der var ghetto-problematikker, og at Nørrevangsskolen havde et dårligt ry, og alt det der, det vidste jeg faktisk ikke. Så det var ret godt at komme ind med helt friske øjne. Hvor kom du fra, hvis jeg må spørge? Jeg er faktisk fra Silkeborg. Og hvor længe har du boet i Randers nu? Jeg har boet her siden 2006. Okay. Ja. Så du valgte at flytte til Randers på grund af job, formodentlig, eller? Jeg fandt min kæreste. Ja, det er hvad der sker. Ja. Det er frygteligt noget. Ja. Så du valgte at flytte til Randers på baggrund af det. Ja. Og da du så vælger at købe hus her i Nordbyen, så siger du bare, det er et dejligt hus, og det ser ud til at være et dejligt kvarter, og så lader mig flytte ind der. Ja. Nu bor jeg jo selv i Nordbyen, jeg har jo aldrig, altså fordi jeg arbejder ikke med det, så jeg har jo aldrig oplevet nogen problemer, hverken omkring ghettodannelse eller noget som helst andet. Men hvordan gik det op for dig, at der var problemer? Jeg kunne se, da jeg skulle have mine børn i skole, at der var nogen, der sagde til mig, at jeg skulle bestemt ikke vælge en skole i Nordbyen, fordi den havde et dårligt ry. Men den endte jeg jo med at vælge, for jeg tænkte, så galt kan det jo ikke være. Og jeg er jo blevet glædelig overrasket. Det er jo en skole, der er fuld af ressourcer. Der er rigtig mange nationaliteter. Og det synes jeg jo bare er en styrke. Jeg synes, det er fedt at vokse op, og man ser lige på andre mennesker. Vi kan jo godt sidde og diskutere hjemme ved aftensmaden om, hvad det betyder at være muslim, hvad det betyder at holde ramadan, hvad det vil sige at være flygtning, have svært ved at lære sproget og svært ved at få et arbejde. Det giver et helt andet syn på livet, det kan jeg godt lide. Men det konstaterer du så, og du går faktisk all in, som Jesper Buch ville have sagt i Løvernes Hule, fordi du nøjes altså ikke med bare at sende børn i skole. Du involverer dig faktisk i skolen. Ja, jeg sidder i skolebestyrelsen. Men hvorfor? Fordi jeg igen synes, det er enormt vigtigt at have en finger på pulsen og være med til at tage nogle beslutninger. Man har jo stor indflydelse, når man sidder i en skolebestyrelse. Vi er jo med til at sammensætte skema og finde ud af, hvor pengene skal bruges, og er der nogle ting, der skal prioriteres. Det synes jeg er enormt vigtigt for ens børns fremtid. Ja, også for alle andre børns fremtid. Ja, det er jo det. Ja, og så er vi jo tilbage til det, jeg egentlig spurgte om før. Mm. Det der med, hvad er det, vi kan gøre bedre? Hvad er det, du vil gøre bedre i Randers Kommune? Nu var vi lige kort inde på, at du sagde, at skolen havde gode ressourcer. Så hvad er det, der skal blive bedre omkring skolerne, for eksempel? Altså, jeg synes jo, folkeskolen... Randers har jo fundet ud af, at en by, enten så er man helt klar til den kommunale skole, eller så er man til den private skole. Jeg er ikke opvokset med, at man bruger den private skole. Så det skal jeg sådan vende mig til, at det er en helt anden del. Vi har meget privat skole i Randers. Meget privat skole. Ja. Og det skyldes måske de fordomme, du var inde på før. Det tænker jeg. Men jeg kan jo se en klar fordel i, at i den kommunale skole er det jo enormt små klasser. I mine børns klasse er de omkring 15-16 elever. Der er tolærerordning. De har nogle lærere og nogle pædagoger, som er uddannet inden for netop at hjælpe børn, der har det svært. Så jeg kan kun se, det er en ressource at bruge folkeskolen. I stedet for, at man sidder i en privat skole, hvor der måske er 28 elever i en klasse. Men nu lyder det, som om alt er perfekt over skolen, så hvad er det, du vil forbedre? Ja, jeg synes jo, det der med, at jeg synes, søgningen til Nørrevangsskolen er for lille. Altså, der er simpelthen for få elever i skolen. Ja, der er for få elever. Altså, folk i distriktet vælger den bevidst fra. Og det skyldes måske det, du sagde før? Ja, det tænker jeg. Ja. Og hvad kan man gøre for at ændre på det? Jamen, vi arbejder meget på at holde skolen åben, holde nogle åbent husarrangementer, invitere institutionerne over at se den. Der er sådan flere forskellige ting. Og så er den jo blevet certificeret idrætsskole i Randers.
Og den har en elite del også. Så jeg håber, at man kan trække nogle flere elever ind. Og er problemet lidt, at der er for få etnisk danske, hedder det vist, elever, og det er derfor, at man ikke kan tiltrække så mange danske over til skolen? Det kunne det godt være. Det kunne det godt være, ja. Ja. Så hvad skal der til? Altså udover den idrætsskole, sådan, hvad er det, du vil gøre for, ligesom at det skal forbedres omkring skolerne her, hvis du kommer i byrådet? Jamen noget af det er jo at sidde og tale med dig i dag, og gå frem og fortælle om, hvor god en skole det er. Jeg synes faktisk også, vores Facebook-side på Nørrevangsskolen viser, hvordan de lærer alle elever at læse og skrive og regne. Der er sådan mange gode alternative muligheder for at lære, og det vil jeg godt være med til at understøtte. Og det ser folk jo ikke, hvis de allerede har fravalgt den. Nej, det gør de nemlig ikke. Så, men vi har mange ting i støbeskeen lige nu, men det er primært det der med, hvordan får vi folk trukket ind og se skolen. Og det kan godt være noget med at åbne den op for lokalsamfundet, måske få nogle unge mennesker ind, lave noget klub, der er også noget sport om aftenen, og man måske kan bruge skolen på en helt anden måde. Er der nogen, der kan bruge den og lave noget fælles spisning eller holde nogle sammenkomster? Det har vi talt meget om, så skolen sådan bliver for alle i Nordbyen. Men hvad har det så med byrådet at gøre? Det har noget at gøre med, at jeg synes, Nørrevangsskolen måske og hele Nordbyen generelt bliver lidt glemt, fordi der nok ikke er så mange, der råber op i Nordbyen. Mange gange er det jo de folk, der har flest ressourcer, der siger noget. Og så skal der være en stemme. Vi har faktisk lavet en sang på Nørrevangsskolen, hvor vi har lavet vores egen slagsang, hvor den hedder, at alle børn har ret. Og det er det der med, at Anders, de skal ikke helt glemme Nordbyen, for det er faktisk også en stor del. Og vi ligger lige på kant til at komme på ghetto-liste hele tiden. Så det bliver jo et kæmpe stort politisk problem, hvis man går hen og bliver en ghetto. Og nu siger du på kant til at blive ghetto. Det er jo ikke hele Nordbyen, der kommer på ghetto. Nej, der er sådan specifikke områder, yeah. Hvor der ligger nogle boligforeninger, hvor at man så, jeg ved ikke, hvordan det udrejser det noget med en vis majoritet af udlændinge, der bor der. Ja, og så er der noget med indkomst at gøre, uddannelse og kriminalitet. Okay. Så når man sætter folk i bolig, så skal man hele tiden være klar over, hvor man sætter dem hen. Så man ikke overstiger den grænse. Fordi så kan det jo, man kan jo risikere, at man skal til at rive boliger ned for at komme under grænsen igen. Og så skal man jo boplacere folk i andre dele af byen. Ja, og det mener du ikke, byrådet arbejder nok for på nuværende tidspunkt? Jeg mener, de gør det, men det er ikke et stort fokuspunkt. Selvfølgelig gør de det, når der er nogen, der begynder at råbe ghetto-liste, så skal man. Altså, det er enormt vigtigt. Men det er andre ting, der kommer til at fylde. Det er blandt andet selvfølgelig miljø, fordi det skal vi jo. Det er jo en kæmpe del af det, vi skal kigge på vores miljø. Men det kan også være noget andet. Det kan også være cykelstier, det kan være klimabro, det kan være mange andre ting, som fylder lidt mere. For hvis man ikke bor i Nordbyen, så tænker man ikke Nordby. Det er min holdning. Ja, og hvis vi så kigger mere på Nordbyen, fordi ja. Det er jo det, som du virkelig går til valg på, det er netop at gøre noget for Nordbyen. Ja. Men du kommer jo til at svare lidt på nogle af de andre ting, som andre selv også bliver udsat for her senere hen. Jamen, du er inde i mange bestyrelser, har du fortalt. Det har jeg været. Og hvor har du været involveret henne her i Nordbyen? Jamen, jeg har siddet både i en vuggestue og et fritidshjem og en børnehave. Og det har været sådan det der med at prøve at være brobygger. Få skabt overgangen fra vuggestue til børnehave, fritidshjem og pædagogerne fra fritidshjem ind i skolen. Så man får fat i børnene fra de helt små og ser måske bryde den sociale arv og give de børn pup, som har brug for lidt ekstra. Jeg vil så gerne, at børnene de kommer godt på vej. Og man kan jo se, også fattigdom spiller en stor rolle i børns trivsel. Og jeg vil så gerne, at man lige kan give dem det der skub, så de kan blive selvforsørgende. Og har vi nogle store udfordringer på de her områder i Randers? Eller i Nordbyen? Nej, jeg ved ikke, om vi generelt har i Nordbyen, men vi har jo en del fattige familier. Jeg tror, det er omkring 600 børn, der lever under fattigdomsgrænsen. Det kan jeg ikke helt huske. Men, og det skyldes så, at forældrene er på kontanthjælp eller sådan noget i den stil? Ja. Vi har været lidt inde på Nordbyen og de unge mennesker, men Randers har også været udfordret, i hvert fald så vi på tv omkring huset Nyvang for ikke så lang tid siden den seneste byrådsperiode. Men ud fra din indtryk af, fungerer vores ældrepleje optimalt, eller er der nogle ting, der skal forbedres der? Nu har man allerede grebet ind over for huset Nyvang i hvert fald. Det, jeg synes,
Jamen det, der kan undre mig lidt, det er, når vi har små børn, så ser man meget gerne, at det er de samme voksne, der er omkring barnet. Og jeg kan ikke forstå, at man ikke kigger lidt på, at man burde kunne lave det samme i ældreplejen. Så det er de samme mennesker, der går igen. Så man har sådan et fast team. Det tror jeg vil gøre meget. For det, og husk at tale sammen. Ældreplejen løber rigtig stærk. Men jo flere folk, der kommer ind over, jo flere informationer går også tabt. Så den der tanke med, hvis du og jeg skulle aflevere vores børn i institution, så vil vi gerne have, at det er fire faste voksne, der tager imod. Det giver også tryghed. Det tænker helt klart, man kan tage med over ældreplejen. Det vil også give de ældre tryghed. Og det gør man ikke i dag? Ikke som jeg opfatter det. Der er enormt mange ind over. Og det, man har en stor sagsstamme. Måske skulle man kigge på, at man havde kontakt til færre ældre. Og så reducere det. Altså udskiftning. Betyder det så også, at der skal ændres på den måde, man bruger vikarer på i dag? Man bruger i dag mange vikarer rundt omkring i ældreplejen, der enten studerer til social- og sundhedsassistenter, eller medhjælper, eller måske slet ikke engang studerer til det, som bliver sendt ud på plejehjemmene for at assistere, når der er nogen syge eller fraværende. Ja, så synes jeg, man skulle lave et fast vikarkorps, som var koblet op på en bestemt afdeling. Altså kommunens eget vikarkorps, eller skulle det være eksterne? Jeg synes, det kunne være rigtig fint, hvis kommunen lavede sit eget vikarkorps. Fordi det ville give mere ro på? Ja, det synes jeg. Ja. Det ville i hvert fald for mig, hvis jeg havde mine gamle forældre på plejehjem. At jeg kunne sige, om nu kommer Bente, nu kommer Ole, nu kommer Hanne. Og jeg kunne tale med mine forældre om, og jeg faktisk vidste, hvem det var, der tog sig af dem. Så det er en af de ting, som du gerne vil tage fat på i det kommende byråd, hvis du bliver valgt ind? Ja, det vil jeg gerne. Har du andre ting på programmet, som er vigtige for dig at få gennemført? Jeg synes, flere uddannelser. Jeg synes, vores uddannelser er lidt snævert. På hvilken måde? Jamen, enten så kan du gå ud og tage en håndværksmæssig uddannelse, eller så kan du gå ned og blive sygeplejerske, pædagog eller psykomotorisk terapeut. Altså, det er sådan, jeg synes, det er lidt snævert. Jeg synes, vi mangler en lidt mere videregående uddannelse. Mange unge søger væk. De tager til Aarhus, de tager til Aalborg, hvis de vil studere. Og så... Så er der mange, der ikke kommer tilbage til Randers, og vi har også brug for nogle unge, som får et godt arbejde, bliver højt uddannet, og som kan løfte byen videre. Men nu er du inde på før, at vi har vækst fremgang. Der kommer flere mennesker til byen, end som så. Er det ikke de unge mennesker, der vender retur med deres familie, når de nu har fået taget deres uddannelse i Aalborg eller Aarhus? Jo, det håber jeg. Jeg kan også sådan se, at der er mange fra Aarhus, der begynder at flytte til Randers, så det synes jeg, der er rigtig positivt. Og som bliver positivt overrasket over at bo i Randers by. Men det med at få uddannelsesinstitutioner til Randers, det er jo noget, alle byer kæmper for. For det er jo staten, der trods alt bestemmer, eller Folketinget, der trods alt bestemmer, regeringen, der bestemmer, hvor at de her skal ligge henne. Hvad kan man gøre for Randers' side for at tiltrække sig de her universiteter eller andre større uddannelser? Vi må slå os op på, at vi også kan noget i Randers. Jeg tror nogle gange, at vi skyder sådan lidt under mål. Og det er også det med, at byen også stadigvæk har et lidt dårligt ry. Da jeg flyttede til Randers, der var det jo kendt for rocker og regnskov. Randers er jo meget mere. Ja, har du set nogen rocker overhovedet? Altså, måske slet ikke engang i regnskoven. Nej, altså. Det er jo det. Men det er sådan lidt, at vi måske som by skal blive lidt bedre til at sælge os selv. Det går man har gjort meget i Randers Kommune, man sætter jo, så vidt jeg har orienteret i hvert fald, har sat rigtig mange penge af til branding af Randers Kommune, og der har været sat branding eksperter på, og det ene og det andet. Har det ikke ændret noget? Nej, altså jeg synes, jeg tror måske, man skal finde sine ben lidt i det. Jeg så de der fine arrangementer, der har været ved værket, hvor der har siddet 10. Måske skal man finde ud af, hvilke kanaler man skal bruge. Hvor der sidder 10 hvad? Rocker, til, nej, ikke rocker, okay. Men der sidder 10 til et eller andet arrangement, hvor der er en stand-up-komiker eller her skæg til et børnearrangement. Der er rigtig mange fine ting sat i gang. Det er bare som om, det når ikke rigtig ud til folk. Så det tror jeg også, man skal se på. Hvor er det tingene, de havner? Nu tror jeg faktisk, det er, var det ikke Randershallen, der havde de der arrangementer? Det kan godt være. Eller Arena Randers, tror jeg faktisk, der havde de der arrangementer. Men altså, der var... Og det var jo midt i coronatiden, for ellers tror jeg da, at vi har der sådan pænt mange værker, laver rigtig mange flotte arrangementer i al almindelighed. Og jeg tror, at Arena Randers skulle måske lige prøve det lidt af. Og det er jo et problem, der har været, nu er jeg jo selv inden for branchen, rundt omkring i hele landet faktisk, fordi at der har simpelthen været for mange arrangementer, og der har været for mange, der var coronaskræmte under coronaen, til at gå ud til de her arrangementer, ikke?
Og så hvordan er det så blevet markedsført? Hvordan er det egentlig blevet slået op? Har folk overhovedet lagt mærke til, at der var det show før bagefter, hvor de kunne læse, der var 10 mennesker? Ikke? Ja, og så bliver den slået op på Facebook, og så er der 300, der skriver i en eller anden tråd. Ej, det vidste vi ikke, og det kunne vi godt have tænkt, og så var den skam, at vi ikke kom. Og... Ja. Altså, som Lars Larsen engang har sagt, ham der grundlagde Jysk, han sagde, jeg vil hellere sælge min gamle Mercedes, end at droppe markedsføringen. Ja, det er rigtigt. Ja. Så det er jo i hvert fald vigtigt. Ja. Men det der er også, som du siger her med, at vi har et dårligt ry, og jeg har jo boet her i, som sagt, over 25 år nu. Ja. Og jeg må sige, jeg har aldrig oplevet et dårligt ry. Nej. Jeg har aldrig oplevet noget på sig. Og vi var inde på det indledningsvis, hvor du siger til mig, at da du kom hertil fra Silkeborg af, der havde folk en bestemt mening om Østervangskolen, Nørrevangskolen og så fremdeles. Ja. Er det ikke bare gamle ting, som folk egentlig selv er gode til at bringe op, og nu i tv, og så bliver det bredt op igen, og det ene andet, og så bliver det sådan selvforstærkende. Ja. Er det ikke bare et spørgsmål, hvor så kigge på alle de positive ting, vi har? Masser af kultur, masser af natur. Jo. Jeg synes, Randers er en fantastisk by. Ja. Og jeg synes, at vi er enormt gode til at tage os af hinanden. Det er en helt anden kultur, når man kommer til Randers. Så er det sådan noget med, at folk er gode til at gå hen og sige, har du brug for hjælp? Skal jeg gøre det her for dig? Altså, det er en helt anden kultur. Der tager man sig af hinanden på en helt anden måde. Det gør man måske ikke i Silkeborg. Det har jeg ikke. Altså, det er oplevet på en anden måde i Randers, end jeg har. Jeg har også boet i Viborg. Ja. Det er to forskellige ting. Nå. Og nu har Silkeborg jo også sagt, at de egentlig ikke ønsker så mange tilflyttere, så kan Anders jo få nogle af dem her de i stedet andre. For. Fordi de kan ikke følge med daginstitutioner og sådan ting i hvert fald. Ikke? Så. Og det er jo også noget af det. Der står faktisk nogle daginstitutioner heroppe i Nordbyen, hvor der er plads. Så jeg synes også, man skal være lidt åben for, at måske køre 3 kilometer ekstra. Ja, men der kommer meget byggeri i Nordbyen. Der kommer her på kaserneområdet, hvad jeg læste mig frem til i hvert fald. Ikke? Og der bygges jo det hele taget rundt omkring over alle de Randers. Kan der blive bygget for meget, tror du? Eller synes du, det er fint, der bliver bygget en masse? Jeg tror, man skal tænke over, hvad det er for nogle boliger. For vi har stadigvæk også nogle borgere, som har en lav indkomst. Og jeg ved også, der er gang i en byfornyelsesproces, hvor man faktisk går ind og renoverer 400 lejligheder. Nogle af de små etværelses bliver ravet ned og lagt til nogle større, så det bliver, større lejligheder. Og så på et tidspunkt vil vi få nogle problemer med at genhuse folk, fordi de simpelthen ikke har råd til at bo i lejligheder. Altså, de bliver for dyre? De bliver for dyre, fordi etværelses lejligheder simpelthen bliver nedlagt. Nå. Og bliver lagt til en treværelse, så du måske har en fireværelse. Er det det almennyttige boligbyggeri? Ja, det er så. Okay. Det vidste jeg ikke. Så det er også et problem. Ja, der er man bare at se. Ja. Ja. Så kommer man jo måske til at skubbe nogle folk ud. Og så er det der med at leve under fattigdomsgrænsen. Har man råd til at blive boende i kommunen? Hvor skal man flytte hen? Skal børnene så skifte skole? Skal man ud i yderområderne? Det kan have mange konsekvenser. Nu har du jo arbejdet med det her, nu får jeg sådan lyst til lige at gribe fat i, men det her med under fattigdomsgrænsen, hvor du sandsynligvis også må have stødt ind i nogle af de her børn, så som lige ondt. Kan man mærke det på børnene, altså bærer de præg af, at de måske ikke har råd til det samme som nogle af deres andre kammerater? Ja, det kan de godt gøre. Men så er jeg jo, ved jeg jo heldigvis, at man kan gå over i bysekretariatet, og man kan få noget tilskud til noget idræt, og man kan også få lidt noget idrætstøj og sådan nogle ting, så man ikke bliver så meget udsat som andre. Jamen, jeg tænker også netop, at vi har et godt velfærdssystem, er mit indtryk, og nu er jeg ekspert i det, så har vi et godt velfærdssystem, hvor vi netop har alle de her tillægsting, som man jo kan søge som forældre, hvis det er, at det kniber lidt med indtægten, ikke? Ja. Som kan støtte op, så man netop ikke er lige så udsat, som man kan være i andre lande, hvor der ikke er helt samme velfærdssystem. Ja. Ikke? Ja. Vi begynder at nærme os vejs ende, Britt, men har du andre ting, som der ligger der på hjertet her, inden vi slutter, som du vil arbejde hårdt for, hvis du kommer ind? Jamen, lighed i Randers, det er det. Jeg synes egentlig, vi skal være enormt glade for den by, vi har. Og så skal vi samarbejde i stedet for at bekrige hinanden. Det er jeg da også sådan lidt spændt på. Der er sådan igen, at der er dårlig stemning i byrådet. Jeg var med, da der skulle vedtages budget nu her. Jeg synes egentlig, der var en enormt god stemning blandt alle politikerne og partierne, så... Så hvor kommer den fra? Er det også en af de der gamle rygter? Ja, så har aviserne været fyldt med det. Hvor dårligt byrådet er, hvor dårligt man er til at samarbejde. Jeg har ikke oplevet det. Nej. Så jeg synes faktisk, det er Så du er ikke positivt. Blandt dem, der springer fra lige før målstregen, som det er sket i nogle af de andre partier? Nej,
det gør jeg ikke. Nej. Nu ser du lighed i Randers. Altså, hvad tænker du, når du siger lighed i Randers? Altså, hvordan skal man opnå lighed? Jeg tænker, at man kan godt blande folk. Jeg synes, at man kan, ja, som du vi snakkede om før, det der med at lære om andre kulturer. Lære, at du og jeg, vi er ikke ens. Vi er ikke opvokset på den samme måde. Måske har du flere penge, end jeg har, men derfor kan vi godt se hinanden i øjnene og have en god snak. Og ja, du er ikke mere værd, end jeg er værd. Og det er sådan den der med, at det vil jeg gerne give folk med. Fordi det tror jeg, det kan man bære med sig langt ind i voksenlivet. Og men det er jo tilstand, man selv er i, og selv bringer sig i, altså hvor man selv føler mangler en selvværd, kan man vel snakke om her. Yeah. Ikke? Altså Simon Spies sagde jo engang, at det der med penge, altså det nytter ikke noget, du tjener 1 million om året, hvis du bruger 1,2 millioner om året, så er du stadig ikke færdig. Ikke? Yeah. Altså, yeah. Så sådan er der jo så meget. Altså dem, der ser ud til at have mange penge, kan jo sagtens, de har været leasede biler, og de hænger kun lige ved vandskorben, har jeg sagt. Ikke? Yeah. Men hvordan skulle kommunen på nogen måde kunne gå ind og ændre på det? Blandt andet det der med, at eliteidræt ligger på Nørrevangsskolen. Det vil trække nogle borgere fra en anden ende af byen. Og så kommer man faktisk også til at blande folk. Så det vil sige, at du vil gerne have, at kommunen går ind og sørger for, at der bliver blandet mere, således at man kan sige, at nogle af de områder, som du er inde på her omkring Nørrevangsskolen, at der kommer flere udefra, som bliver en del af skolen, således at de elever, der går der, også oplever andre elever med andre baggrunde end dem selv. Ja, det kunne det jo godt være. Sådan er det jo nu. Og jeg synes jo, det er en kæmpe fordel. For det giver jo også Nørrevang noget. For de elever, der kommer ud fra, de tilfører også helt klart Nørrevangsskolen noget. Men Britt, jeg fristes til her på faldrebet, inden vi skal til at slutte. Og du får også 1 minut bagefter til lige at sige, hvad det er, der gør, at folk skal stemme på dig. Men inden vi skal slutte, så har jeg lige et spørgsmål til dig omkring det her. Du siger, du kører rundt til folk og hjælper folk, og man skal gerne have flere mennesker ud i eget hjem. Mm. Hvordan kan kommunen på nogen måde spille ind det her? Og der skal vel også bruges flere penge, hvis folk skal bo i eget hjem? Eller? Der bliver flere og flere dyre enkeltsager. Altså borgere, som bliver mere omkostningstunge, som har sværere ved at bo tæt på andre mennesker. Og der bliver talt meget om at lave matrikelløs tilbud til dem. Måske at få folk til at bo i en, jeg ved ikke, hvad det skal være, en skurvogn, et eller andet, selvfølgelig en beboelsesvogn, så man kan tilgodese de borgere, der har det allersværest i vores samfund. Altså, skal de bo i skurvognen, bare forstår du ikke? Ja, altså sådan en beboelsesvogn. Fordi de har det dårligt at bo i en ejendom, hvor der bor andre mennesker? Ja, jeg kommer for tæt på. Okay. Fordi vi får mange, mange borgere, og det er sådan generelt på landsplan, der er mange borgere, der har brug for en gennemgribende indsats. Så det vil sige, når du tænker skurvognen, så tænker du selvfølgelig ikke skurvognen, tænker på et eller andet, som er værd at bo i. Ja. Men hvad hedder det? Så, hvor skal de sættes op henne? Altså, siger matrikelløse, skal det sættes op ude i skoven? Eller skal så kan man jo, det er jo også et problem, fordi at hvis man så gerne vil have en byggegrund, kommunen har, det er jo ikke så nemt, og der skal også kloakeres og alt muligt andet. Men man kan i hvert fald, jeg synes, man skal se på, om man kan lave nogle små enheder. Men det er jo igen det der, men det skal man jo ind over, det er jo en politisk beslutning. Ja. Spændende. Mm. Britt, vi er nået frem til vejs ende, og nu vil jeg give dig, ligesom jeg har givet de andre, der gerne vil i byrådet, 1 minut, og du har allerede snakket om det, til at fortælle, hvorfor det er, at man skal sætte sit kryds ud for dit navn eller ud for de radikale ved næste byrådsvalg eller kommunalvalg. Ja, det synes jeg jo helt sikkert, man skal, fordi vi er et godt socialfagligt parti. Vi vil gerne tage hånd om det hele menneske. Vi starter helt fra de er små og til de ældre. Og så brænder jeg rigtig meget for Nordbyen. Jeg brænder for at løfte alle mennesker i vores samfund. Jeg synes, alle fortjener en chance. Og mulighed for at få en uddannelse. Et godt liv. Det er sådan det, tror jeg. Lad det være ordene. Tak fordi du kiggede forbi. Så tak. Og til jer derude vil jeg gerne sige tak, fordi I valgte at kigge med. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste uge. Welcome to my world. Won't you come on in?